Så filmklip nummer 3 på den samme dag. Jeg tror, det er første gang, at jeg har lavet 3 klip på den samme dag. Og siden sidst, så har jeg så fået rokeret rundt herinde i værkstedet en gang mere. Og fået min svejsemodel lagt op på min gamle dør her, som er mit foretrukne arbejdsbord. Fordi nu skal jeg så i gang med det næste trin, som er at bukke de første 10 af de der rør, som skal danne hele det der træ der. Det kommer til at tage et stykke tid at gøre det. Jeg går godt nok rodet lidt med, om jeg kunne lave en eller anden smart dimsidut til at kunne bukke de der rør på en nemmere måde, end jeg gjorde det sidste gang. Men ellers så må jeg bruge den metode, som jeg brugte på den forrige der, fordi det fungerede også ganske udmærket, men det tog bare et godt stykke tid. Men det er så lige meget, hvis det bare bliver rigtig fint, når det er færdigt, og det tror jeg på. Og det var det.